det kan jeg godt lide selv. Jeg kan helst sikkert godt lide min egen dag. Og jeg kan godt lide, jeg er specielt meget tilfreds ved at vise den her bog frem. For det er jo samlede digter, og den vejer jo også. Det er jo, det er ikke hvor meget sådan kiloprisen er, men altså, der er mange digter, ikke? Der er på sådan en bio. Digtet fra samme tid, og det er, det er bogen, der hedder Billedet forestiller fra 2000. Jeg tager den ene sætning og sætter den efter den anden. Jeg bygger en orden op. Jeg elsker dig. Jeg ryger en cigaret. Jeg rører ved dit ansigt. Vrider din læbe ud af façon og smager din mad. Stedet er en restaurant i Europa. Fra en anden tid ser jeg kvinden ryge en cigaret. Ekstremt nær cigarettens glød, som i en film af Godard. Der skal ikke så mange ting ind i dette stykke. Forleden så jeg det yderste rum i et museum på en skrænt ved havet. Møblement ude i luften, ude blandt grenene, tidlig eftermiddag. Hvad var det, hun kunne tænke sig at være? Sommetider sagde hun, en kop mandel til, som venter på at blive drukket. Sommetider olie, olivenolie, som skal spredes ud på en pande. Sommetider en dør om morgenen med et hul i midten, som venter på at blive åbnet af hvidt papir og konvolutter med frimærker på. Det er alt sammen fra samme tid. Det er alt sammen fra samme tid. Det skal være sammen. Ja, det.